er kommet langt, men der er stadig langt. Fra 50 til 2000. Vil du gerne fortsætte? Ja, jeg vil gerne fortsætte. Vi fortsætter. Til spørgsmålet til 100 kroner. Hvilken af disse racer hører ikke til Irland? Er det A, Blood Elves, B, Dwarves, C, Night Elves, eller D, Gnomes? Du svarer overraskende hurtigt. Det er du helt sikker på? Du har måske en vis viden. Stor erfaring. Svaret er... Vi er nået frem til spørgsmålet til 250 kroner. Hvem skal du have fortsat? Hvad hedder FCK's målmand? Den nummer 1 på trøjen. Nu skal vi jo lige sige, at Trosen praler meget med, at han er FCK-fan. Og til hver fodboldtræning, så stiller han FCK-trøjen. Derfor må det også have en lidt ude. Han svarede A. Stillet på spand. B. Pierre Bengtsson. C. Kim Christensen. Eller D. Sølvi Otte. Det er der ikke nogen af dem for helvede. Det er der fungerer lige i Er du sikker på at se? Hun er en af sine 3 nye FCK. Hun skal spille mod Brøndby i dag. Men der er ikke af det kun fedt. Det er ikke der, hvor jeg er. Jeg skal slå Brøndby. Svaret er... Det er bare for at være mod jer. Nej. Okay. Det er jo sådan nogle bønder. Skål for Troels! Det er Brøndby. Der er jo helt for Brøndby. De er alle sammen fra Jylland. De er solgt. Eller bare. Nej, der er sovs. Kan du have skål, eller skal jeg have en til? En til. En til skål! Skål! Er du klar? Ja, du får noget at drikke. Det er spørgsmålet til 500. Det begynder at blive vigtigt. Hvilken af disse bjergarter er ikke magmatiske? Er det A. Pegmatisk, B. Kvartsit, C. Rivligt, eller D. Obsidian? Jeg vil gerne lige gøre dig opmærksom på, at du kunne vælge at bruge en af dine linjer. Jeg tror, jeg ringer til en ven. Du ringer til en ven? Hvem vil du gerne ringe til? Jeg bliver stille en far. Ja, hallo? Ja, hallo. Du har 30 sekunder fra nu. Jeg sidder her i Hvem vil være millionær her. Et spørgsmål. Hvilken af disse danske bjergarter er ikke magnetiske? Pegmatit. B. Kvartsit. C. Lige et øjeblik, jeg skal spørge ind i min organisation. Eller D. Obsidian. B. Kvartsit. Okay. Hey! Jeg kan ikke forklare, hvad det andet er. Et geolo. Hvad svarer du? Svar B. Kvartsit. Er det det endelige svar? Nej, vi har ikke meget at kigge ind i Danmark. Og du stoler på din far? Nogle gange kan man. Det vil jeg også vælge at gøre.
Vi er nået så langt som til 500 kroner. Nej, nu skal du stoppe, Troels. Ønsker du at fortsætte? Han ønsker at fortsætte. Er man ikke sikret nogen? Altså, der er sådan nogle steps, ja, man kan springe videre eller sådan. Ja, så Hvor hurtigt kan konfirmanden bunde en øl? Er det A? Okay hurtigt. B? Semi-hurtigt. C? Not so hurtigt. Eller D? Mega hurtigt. Jeg vil nok svare B. Mega hurtigt. Hold, det var så smart. Kan Troels, kan Troels, kan Troels bunde en øl? Kan Troels, kan Troels, kan Troels bunde en øl? Han lever op til standard. Ja. Kan vi lige få en bøvs? Troels, hvor har du arvet det fra? Det kan godt være, at du ikke ved det så meget endnu, men med sådan noget der ølbundneri. Det er sgu ikke noget, du har Har Christian og jeg erfaret? Nej, det er noget, man en føler. gruelig hovedpine dagen derpå. Men vi har fundet et tricks, som apotekeren nede i Allerød siger. Det er fandme hurtigt. Den originale kaktuspind med nopal. Synes jeg, du skal bruge 3 piller før drukken, 3 piller efter. Og så skal du bare Taler vi op i morgen. Det var lige i forhold til. Han Spørgsmål. Det er lidt personligt, det. Tak. Og det er en opfordring. Nej, det er det da ikke. Til at Skal vi ikke bare prøve det næste? Skal vi ikke blive enige om, at det var det mega hurtigt? Han skal nok blive til det. Ja, det skal nok blive. Ja. Er I klar? Og er du klar? Til spørgsmålet til 1000. Hvor mange bøtter ID-boks skal man helst købe ad gangen via internettet? Er det A, B, 2, C, 30 eller D? Jeg vælger at svare det Jeg har lige et spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at tilknytte jer til. Har de nogensinde bestilt en ged via internettet? Nej, C30. Så har jeg endnu et spørgsmål. Har du nogen erfaring derom, siden du vælger at sige 30? Nej. Det har du ikke. Du har aldrig købt mange billige bøtter voks gennem internettet og sat dem videre på din skole og fået profit for det? Vox pusher. You want to buy my box? Det påstår du, at du aldrig har gjort, selvom vi har fået det at vide af interne kilder? Det har jeg aldrig gjort. Du er medlem af Vox Humane. Det lader vi forblive et uvisse. Og dit svar er alligevel C. 30. Ja. Jeg tror det er rigtigt. Jeg tror fandme godt. Ifølge dig er det i hvert fald korrekt.